Velkommen til Breaking News med Vickers. I dag vil jeg gå igennem aftens program. Først skal vi høre om en demonstration omkring racisme på Christiansborg, hvor Tobias efterfølgende vil præsentere sin nye sang. Så skal vi høre lidt i England om hjemløsetallet, der simpelthen stiger gevaldigt lige for tiden. Og så har vi noget om en sportsdag, der finder sted på en skole, der hedder UCS10, hvor vi efterfølgende skal høre en elevdemonstration på UCS10 omkring geometri og Flemming. God aften. Og jeg sender videre til Christiansborg, hvor de vil snakke lidt om racisme i Danmark. Hej og velkommen her til Christiansborg. Her der er I gang i en fuld demonstration omkring racisme, og jeg står her med Sille Pedersen, som er en del af den her demonstration. Og så står jeg her sammen med Per Christensen, som er ekspert inden for området racisme. Hvorfor er du her til demonstrationen i dag? Jamen, jeg er her til demonstrationen som alle de mange andre, fordi at godt vil sætte fokus på racismen i Danmark. Og det her med, at man ikke skal dømme nogen ud fra hudfarve, eller hvordan man ser ud, eller ens baggrund. Det synes vi i hvert fald er meget forkert, og det er også derfor, vi demonstrerer her i dag. Og hvad har du at sige om, hvordan den her racisme faktisk ser ud her i Danmark, og hvor stor den er, og hvor meget den fylder? Altså, den fylder rimelig meget i Danmark, men altså, vi ser, at den falder igennem årene. I 2020 til 2021, der er den faldt med 29%, og den er yderligere faldt med 15% i 2022, så det går den rigtige vej. Tror du, de her demonstrationer har været en del af, at det er faldet, eller hvad tror du, de her demonstrationer har gjort godt for? Ja, det tror jeg helt sikkert. Fordi også i og med, at vi står her foran Christiansborg, og politikerne de hører og ser det her, så bliver fokuset bare meget større, og der er så mange mennesker til det. Så jeg tror helt sikkert, at det er med til sådan at vække opmærksomhed på emnet. Og hvis du lige har det sidste ord, hvad vil du så tro, hvordan vil den her racisme-situation se ud de næste årti her i Danmark? Altså, vi ser, at den falder igennem årene, så er vi til den yderligere falde, men der vil altid være sådan noget hverdagsracisme. Fordi kulturen her i Danmark, der har jo sådan noget hyggeracisme, hvor vi laver lidt grin med det, og det vil der altid være. Det tror jeg i hvert fald. Ja, og det var alt, vi lige havde for i dag. Tak fordi I havde lyst til at være med, og så siger vi tak for i dag. Og så er vi tilbage fra Christiansborg, hvor vi efterfølgende vil komme lidt ind på Rahims nye sang om mænd. Du har lavet den her meget populære sang, der hedder Mænd, der græder. Men hvad gav det egentlig inspiration til at lave den? Jo, men det var jo min fars oplevelse, sådan noget, da han var i krig, som fik mig meget til at tænke på det her med, at der er mange mænd, der ikke lader deres følelser komme frem og sådan noget, så fik jeg egentlig til at skrive den her fantastiske sang. Nå Tobias, hvad var pointen med sangen, og har den ekstra betydning for dig? Jamen, sangen har jo betydning for mig, fordi min far han gik igennem meget, da han var i krig, og da han kom til hjem, der udtrykkede han ikke rigtig følelse for det. Og så fik jeg jo ideen til at skrive sangen. Tror du, grunden til dens popularitet er grundet, at dens besked er så overalt? Det er helt klart. Det har helt klart betydning for, hvorfor den er så populær. Vi er tilbage fra Rahim, så vi derfor videre til Nottingham, hvor de vil snakke lidt om hjemløse. God aften alle sammen og velkommen til. Mit navn er Francisco. Antallet af hjemløse stiger og stiger, og det gør det i hele verden. Vi er samlet i dag i Nottingham for at interviewe Lana Williams. So Lana, how did you become homeless? I had some mental health problems, so I lost my job and then I couldn't pay rent, so I lost my apartment. Okay. And how many times has this been going on? How many times have you been homeless? I've been homeless twice, so once when I was 23 and once when I was 30. Okay. And over the years, have you noticed the number of homeless people rising? Yeah, I've definitely noticed, like, mostly the numbers of beggars going up, so I was always fortunate enough to be able to stay at my friends' places, so like couch surfing. Okay. What are your plans for the future? I just got accepted into the University of Cambridge, where I'm going to be studying history, and then when I get my degree, I'm hoping to be able to work at the British Museum. Vi er nu tilbage fra Nottingham, hvor vi vil sende videre til UCS10, og de vil snakke lidt om parasportsdag. Ja, vi står her med Sofie fra 10. C, som har været med til parasportsdagen, og vi vil bare lige spørge hende om et par spørgsmål. Sofie, synes du parasportsdagen var sjov?
Ja, det var rigtig sjovt. Man fik lov til at prøve nogle forskellige sportsgrene som handicappet, hvilket var både en god måde at sådan opleve noget anderledes på, men det var også en sjov måde at blive rystet bedre sammen med de andre. Synes du, den her dag har haft betydning for dig, eller måske andre? Ja, det var jo rigtig betydningsfuldt, at man kunne få lov til at, ligesom at opleve, hvordan andres hverdag fungerer, og hvordan de ligesom kan dyrke sport, selvom det måske er lidt anderledes. Okay. Synes du, den her dag har givet dig et indblik i, hvordan det er at være handicappet og spille sport? Ja, den har helt klart givet mig et indblik i, hvordan det er at være handicappet, da vi jo ligesom har spillet en masse forskellige sportsgrene som handicappet. Vi har jo både spillet rugby, basket og fodbold i kørestol, og nogle spil for udviklingshæmmede. Okay, tusind tak, Sofie. Og vi er tilbage fra Para Sportsdag på UCS 10. Breaking news. Elevdemonstration på UCS 10. Flemming er gået konkurs. Vi fucking hader geometri, man! Ud med det! Vi gider det ikke mere! Det er for svært, vi gider det ikke! Geometri, man! Fucking taber, man! Fucking bums, man! Fuck det hele! Godt, nu står vi her med jer, der står og demonstrerer, gutter. Hvorfor er det, I så gerne vil have geometri i vores skole? Fordi det der geometri, ikke også? Jeg synes, det er noget værd lort. Jeg kan ikke lide det. Det er bare noget pels, mand. Det er for svært, og det giver ikke mening for mig, okay? Fatter ikke noget af det, mand. Så I mener ikke, at I kan bruge geometri til noget som helst? Aldrig. Nej, jeg forstår det ikke. Det er bare så svært. Aldrig nogensinde. Det er noget værd lort. Okay. Tak for, hvad han sagde. Tak for at svare på det. Ja, det var så lidt. Yes. Vi står her med UCS 10 lærer Stine, og vi har en situation med nogle elever, der står og demonstrerer over geometri. De vil gerne have det ud af faget i matematik. Så hvordan har du det? Jamen det forstår jeg jo ikke, at det lige er geometri, de skal demonstrere mod at have ud af matematikundervisning. Jeg synes jo, det er en fuldstændig naturlig del, og noget vi virkelig kan bruge til noget i hverdagen. Jeg kan forstå, at det er det handler om, at de synes, at det skal ud, fordi det ikke kan bruges til noget. Og det synes jeg helt vildt meget geometri kan, fordi at for eksempel når man bygger huse eller andre bygninger, så er det vigtigt at kunne regne på det handler om. Ja, så det forstår jeg ikke helt, men sådan er det måske også at være lærer, tænker jeg. Ja. Tak for det svar, Stine. Yes, og nu vender vi tilbage til studiet. Og vi er tilbage fra elevdemonstration og vil nu sende videre til afhængighedskarlers, som slet ikke kan få nok kokovel. Hej Mads. Hej. Og det var alt for Radio Breaking News. Sikke et fint budskab, der blev delt i dag, hvor det viser, at der bare skal være plads til alle i dette verden. Se med næste gang.